Nej, fordi det hele her, det kommer ind på. Okay, skal jeg stå herovre? Ja. Ja. Hvad satan? Nu er den eksplosiv. Tag en dyb indånd. Ja, På der. det ved jeg. Ja. Det er godt. Husk din parade. Direkte tilbage til kæben. Sådan. Sådan. Det er godt. Jeg viser bare, at paraden skal hjem. Ja, man kan se, den kommer. Kom. Ja, det er godt. Kom. Kig. Det gør jeg sgu godt. Nå, men sådan her. Ikke sådan her. Men jeg kigger også. Okay. Jeg vil godt se dig. Ja. Hvor vælter du lige? Ja. Det kan jeg også. Nå, hvad kan du se at bokse over? Ej, det var ikke godt. Var det okay? Ja. Det er godt. Ja, det er godt. Op til kæben med det samme. Det er godt. Det er godt. Det er godt. Det er på. Brinder og mig. Gå den til, ja. Jeg skal lukke det. Lige støv. Bum. Sådan. Ja, det er godt. Sådan. Det er godt. Godt komme ind. Husk din parade alligevel. Se, find en åbning hele tiden. Hvor kan det bedst betale sig slå? Det er godt, nej. Det er godt. Så når hunden kom hjem til kæden med det samme. Ja. Ja, rigtigt. Ud for skulderen. Også det der. Sådan. Ja, godt. Kan du lave en venstre vifte for dig? Godt. Prøv at holde øje med, hvor du leverer nede.
Og ikke bare så sender du afsted, jeg håber. Okay. For i øjeblik, prøv at se. I øjeblik, du leverer den, så vil modstanderen blotte sig. Og så kan du se, hvor den næste skal se. Okay? Kom. Kom. Og se, hele tiden. Ja. Ja, det er godt. Godt det. Har vi snart ude 3 år med? Jeg synes, jeg trænger til en pust. Fuck. Så runde 2, og så runde 3. Men ved siden af hinanden. Og du ved godt, som jeg siger før, hvis du slapper for meget af, ikke? Ja. Så det er du sgu en blodprop. Altså, ja, det var det godt nok på 10. Men på den anden side, så tager du nogle sviger med. Ja, hvad gør man? Nu er jeg kan huske de der, så kom de med, så trak de sådan en sort plastikpose over ved her kroppen, den skulle tages op til en kamp. Og så trænede de med hele træningsdragten over. Fordi så kunne kroppen ikke ånde, så den producerede helt vildt meget varme. Så du svævede de der fedtpartikler af og brændte noget væske af. Okay. Og klar til en downside. Kom, derude. Ikke på halv distancen. Det er kun, når du har brugt svingene ovenkursen. Sådan. Der skal du ramme mig. Der, ja. Det er der, du har mistet. Det er godt. Det er godt. Det er godt. Sådan. Træt? Nej. Ja? Det er du. Bare på energien. Jeg bliver nødt til, hvis du skal æde en gammel op her. Jeg er nødt til at lure mig. Ja, det er godt. Jeg skal prøve. Ja. Prøv så. Træd lidt af skridt frem, når du tror. Lige det der halvskridt. Fordi så får du det der mere rækkevis. Sådan, ja. Der skal han se. Ja. Sådan. Kryds. Hjem med dig selv med det samme, ja. Det er godt. Så er du ved, trådt. Ja. Du får du højt husborg. Kig op hele tiden på modstanderen. Kom. Dæk op, hele tiden dæk op. Ja, det er godt. Kig op. Prøv at lave den. Det samme, når vi gør sådan. Hvad gør du så? Ja, det er godt. Ja, det er godt. Kom, mere. Ja. Afstanden. Skal se lige der. Stræk arm. Ja.
Og direkte hjem til kæben bagefter. Ja, det er godt. Top. Det er fandme godt kæmpe, du. Jøs, man, du stiger en gammel op. Tredje og sidste omgang. Okay. Nu. Det er din omgang. Jeg leger det fuldstændig. Nu er jeg helt over. Jeg er træt. Ah. Ah. Hold det. Hold det ikke. Godt. Husk afstanden. Bam! Det er godt. Det er godt, dæk ind. Ja, det er godt. Ja, pas på den. Ja. Husk hjem til kæben, ja. Så det er godt. Hunden i. Jeg pakker nu, jeg er færdig. Hvad gør du så? Der er lukket heroppe, der er lukket heroppe. Hvad gør du så? Ja, så. Prøv at se på hullerne. Derude, myrerne. Bam, bam, bam. Kom. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Husk bare. Det er godt. Ikke? Jo mere jeg skal trække den tilbage. Ja, det er godt. Det tager 20 minutter. Ja, okay. Husk at få en bare i jordbrug. Ja, okay. Hele tiden en dreje ind. Så er der et hold hjemme. Så vi kigger op på modstanderen. Og så når brænderne. Hvad gør jeg? Ja, kom så. Hvad gør du så? Flot så fint. Nu ligger I og lurer på din åbning. Bare kort. Sådan. Tak det. Nu går jeg prøve igen. Kom. Nu prøver du at finde de huller der. Kom helt ud i siden på. Ja. Og find Zulu. Ja, det er godt. Kom. Ja. Pust i. Du får det til 10 sekunder.
Prøv at lægge mærke til, hvad jeg gør. Når jeg slår min venstre, så sætter jeg min højre herop. Yes. Hvad gør du? Ja. Prøv at se, når du knalder din venstre af. Ja. Nu gør vi det langsomt. Så gør jeg sådan. Bam! Hvor tror du, den ser? Ja. Så hele tiden. Ja. Sådan. Dæk dig af. Godt, dæk dig af. Kig på modstander. Kig. Styr den. Kontroller din sted. Hov, slår du, slår. Ja. Ja, klar. Du er ved at træt, skat. Du er ved at træt. Er I klar? Det er godt. Kom. Det er godt. Jeg kan ikke ryste. Det er noget, du ryster det af dig. Ja, så er det. Det er godt. Det er godt, nej. Kig op. Du er træt, vi holder. Fuck, man, de er bare en dør, det her.